is infected with some dead people. Yes. Simon, hvor mange er der derude? Der er 0. Stella? Ja. Hvor mange tror du står derude? 1. Ja. Okay, og I vidste, hvad du ligger ude i regnen. Simon han sidder deroppe og død klovn. Og jeg har lært, at jeg ikke skal have masken på for i sidste øjeblik. Men altså, hvad kører vi bare? Vi kører nu. Hvor lang tid giver vi dem? Det kan godt være, at vi snakker om, at vi skulle lave et two-man-show. Ja. Men nu laver vi et four-man-show. For one person. For one. Okay, vi skal lige have en status-check på Elisabeth. Ham der kun har mistet en replik, han går bare rundt og hygger sig der. Så jeg tager lige en status på dem, der ligger ude i regnen. Er du okay, Elisabeth? Hvad? Er du okay? Ja. Det er godt. Hvad er klokken? Den er ved at være. Det er ikke noget. Du skal have Mads på nu. Du skal stoppe med at Du skal have Mads på nu. Art director. Yes. Stop yelling with me. Er der nogen derude? Ja, nu er der. Jeg håber for, at de lige er kommet. Nu er der nogen derude. Husk! Du er pisse bange. Din familie, de er her. Du skal redde dem. Du skal have hjælp til at redde dem. Jeg er klar. Du har fundet det vindue. Så kæmp for at komme ud, Peter. Jeg er klar. Ja. Jeg har banket. Boat is totally infested. I need to... Nu nailer han den. Det ved jeg bare. Det er fra lågen, den er åben. For helvede, Peter. Ja. Doing here? I need to go help my family. What do I do? Du har efterladt lågen åben, Peter. Help! My family... Det er fint. Help! What the fuck are you doing here? Boat is infested. My family is here. They break through every time. Ja, nu er den nemlig ved at være der. Og du glemte at lukke lågen! Nej. Tag 100.009. Jeg glemte at lukke lugen. Jeg lukker lige lugen. Nu får jeg lige her lidt behind the scenes, vi er lige ved at gøre klar til sidst her.